at kunne se hende og begyndte at kunne fornemme, hvor det her flikflak ride under hen. Nu ser jeg mit blik, hvad der kører mit hoved. Nu ser jeg ingen her, er som vi troede. Jeg kan mærke, der er ting, der ikke er som før. Jeg kan høre din klik, de klikker på vores dør. Mit land, det ligger ned. Mit land, det ligger ned. Og ingen vender sig rundt, ingen vil noget andet end at push jer selv og push show. De før, der skaber sten, de før, der rykker frem, er de eneste dyr, vi gider ramme. Jeg kan mærke noget, ikke er som før. Jeg kan høre de klik, de klikker på os der. Hvis vi rykker tæt, tæt sammen, dykker ned og henter lidt af varmen, kan vi flytte den myndig tid, to skridt til den anden side. Hvis vi rykker tæt, tæt sammen, dykker ned og henter lidt af varmen, kan vi flytte. Det er så mega blæret, at I ser med derude. Hvis I gerne vil se mere på vores junior, så skal I klikke på i'et op i venstre hjørne. Og ellers så tænker jeg bare, at I skal klikke på mit spar.